Det skal vi øve det en gang til, ikke? Vi er et børn, vi er voksne børn. Forjættede land, prøv at mærke det stille, de kildrende sus, når græsset bliver grønt og bisker bare kommet. Og selv den mest tungsindige tusmørke mand bliver som en folkdreng igen, når han mærker hvordan de troldmænd kan male mirakler i sommerland og trylle solen frem af en halv meter vand. Duften af Danmark på banen, på bænken og på lægternes hold. Hård kamp for glæden og livet er næsten, og alt der kan væltes af en dum lille knold. Har vi er med mennesker med masser af folk, når vi løber sammen under himlens glødende bold. Et lejbarn i alle siger de voksne godt må gå til livet med gejst og lidt hæl og lidt tog. Showstars bygger op. Det er Peter Smeichel Ultima. Er det Morten, der kommer der med fin herundervering? Det kommer videre til Michael Laudrup, tager på mere og finder Brian Laudrup, og så Brian Laudrup højt ind til Mads Mikkelsen. Og så lægger den pludselig lige der til mit hoved. Den magiske kugle, ligesom den i mit blod. Og jeg falder pladask for en fodboldengelsk svæv. Og scorer helt sikkert, hvis jeg bare rammer skævt.